Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så vil jeg vise jer, hvordan man bruger Grabify. Som I kan se her. Så kan jeg vise jer lige. Ja. Så kan I få et link, der ser sådan her ud. Det er meget smart, hvis der er en scammer eller noget, der skriver til jer, siger, at de kan, hvis det er Microsoft Tech Support, eller hvis de ringer til jer, så kan I bare bruge Grabify, så kan I, og de siger, at de er i Californien eller et eller andet sted i verden, så kan du tjekke, om det er rigtigt med at trykke på, gå ind på Grabify, det kommer jeg til at vise jer nu, men, og sådan der, så er vi på Chrome, søger grabify.com, tror jeg da, ja. Nej, det er den. Bare søg Grabify. Og tryk på den øverste link. Skriv, lad os bare sige youtube.com, Great World. Der. Og så skal I vente 2 sekunder. Den skal lige load. I kan høre. Så burde det se sådan her ud. Der er det her link. I skal kopiere det, men I kan også lave en custom link. I kan ikke skrive jeres egen, men I kan lave her på grund af, se, jeg vil prøve at skrive. Det kan I kan for eksempel Fortnite chat site. Der er extension, hvis du vil have det. Lad os bare sige der. Trykker vi close, og så kopierer vi bare det her. Herind på e-mail. Ny mail. Skriver hvem den er til. Jeg sender den bare til mig selv. Men ja, I kan skrive til den scammer, eller I kan også sige det over. Så kan I for eksempel skrive hello. It's me again. I have problems with my website. Here is the link. Yeah. Okay, this was called manual. Let's copy again. Boom. Lad os den frem igen. Sådan der. Så trykker jeg bare send. Jeg kan lige se, om det her link kommer til at virke. Den der er din gamle en, men ja, sådan der. Der fik vi den. Åbner den. Trykker på den. Fortnite chat.site, trykker på den. Så burde den op, I kan ikke se det på grund af det en anden skærm lige nu. Burde det se. Trykker den lige ned. Burde der stå,
you agree, det er jo ikke det, og så trykker på I agree, let's continue, eller det, hvad sker der, når man så siger. Så når de har trykket på den, så går du ind på access link, kopierer lige det, så det igen. Hvad hedder det, men ja, så går du bare ind. Så der skulle led, der stod results 1. Hvad hedder det, så det resultater, så kan du se deres IP-adresse, tryk mere information. Der deres land og deres by. Hvad hedder det så? Ja, man kan ikke se helt præcis, men så kan man da se deres timezone. Deres, ja, det de bruger, om de har en adblocker, screen size, GPU, og alt muligt, ikke? Hvad hedder det? Så ja, det var bare det for den her video. Vi ses i næste video.